Jamen, vi står her med Sohair Abdulatif. Det er kongen på gaden, bliver han kaldt. Det er kommunens arm ude på gaden. Hvordan klarede I dagen i dag? Jeg synes, set over hele linjen, var det en storslået indsats, både af forældregruppen, politiet og kommunen. Hvad har I gjort særligt til i dag? Jamen, vi har været utrolig forberedt. Altså, vi har holdt en masse møder for at forberede os til den her dag her, og det gik fuldstændig som forventet. Så jeg er godt tilfreds. Det lyder godt. Er der noget, som I vil gøre anderledes til næste gang? Ja, men det tror jeg, vi holder internt, fordi at, det er vigtigt at holde det inden for vores lukkede gruppe, hvad vi har tænkt os at gøre næste gang. Vi håber ikke, der bliver nogen næste gang, men skulle det ske, så er vi forberedte. Okay. Hvad synes du om de andre aktører her? Hvordan gik det? Kan du præcisere de spørgsmål lidt mere? Hvad mener du med andre aktører? Jamen, jeg mener politiet for eksempel. Politiet gjorde det super godt. Jeg vil især rose indsatsleder Lars Denholdt, som havde rigtig godt styr på det hele. Man kan sige, hvis jeg skulle sammenligne det med noget, så er det som at se ham en søndag formiddag på spændingscyklen, og hvor jeg sidder til højre for ham. Ja. Men hvad vil du sige til de der beboere, som siger, at det er utrygt at være på Motalavej, og der ikke er noget politi eller noget? Men kom ud og se området. Altså, vi har en masse dejlige lejligheder, som er klar til, at I kan flytte ind i, og vi har en dejlig ungdomsklub med en masse gode durumaftener, og så har vi rigtig mange gode beboere. Og så har vi alt her omkring. Altså, har vi brug for at handle, går vi Lidl. Har vi brug for at sove trygt, så er det Jysk. Og er der noget galt med bilen, så er det til Hansen. Og ellers kan man få en vinterjakke i Outlet. I er velkommen. Hvad med din egen ledelse i det kommunale? Synes du, I har det, I skal bruge, og alle de her ting? Ja, jeg er godt tilfreds på de fleste punkter. Vi er lige blevet afvist at få en kommunal bil, og det er vist noget, vi godt kan arbejde videre på. I hvert fald måske bare få en cykel. Det vil være dejligt bare at kunne blive transporteret. Det er rimelig koldt udenfor nu om dagen. Så. Men det er noget, vi vil arbejde videre på i hvert fald. Jeg vil snakke med koordinator Khalil Hussein, som så ikke bor her i området, men jeg vil snakke med ham alligevel. Hvad med din leder, Helle Blak? Ja, hvad skal jeg sige om Helle Blak? Hvor skal jeg starte, og hvor skal jeg slutte? Jeg er utrolig stolt over at have sådan en leder, som virkelig går virkelig hårdt ind i det. Altså, hun arbejder jo i døgndrift. 7-Eleven, det kan ikke gøre det. Det er Helle Blak over det hele. Altså, jeg har kun til ros over for hende, og det er ikke for at få lønforholdelse. Ja. Så er der vist kun én ting at sige. All in. Basen.